Når hele verden brænder, og alting går i stå, så sidder jeg på mine hænder og gemmer mig bag lås og slå. Jeg vil ikke vide noget som helst, for jeg kan ikke gøre noget som helst. Så jeg slukker for mit fjernsyn, når de viser krigens brud. Jeg kan ikke tage hensyn til andre mennesker nu. Jeg har nemlig nok i mig selv, så de må lære at klare sig selv. Jeg lærer aldrig at læse aviser mere. Jeg vil ikke høre om skatteloft. Aviserne skriver bare om kriser. Det er ikke særlig sjovt. Jeg kan ikke holde det ud, så jeg smider mine aviser ud. Hvorfor skal jeg læse om andre menneskers ulykke, når mit hjerte føles tomt og brister stykke for stykke? Jeg vil bare være i fred, så lad mig sidde her og være ked. De kan flygte over grænser. De kan sulte sig ihjel. Hvem mon overhovedet ænser, om de har valgt det selv? Jeg vil gerne være fri. Det er nemlig ikke mit liv. Så hvorfor skal jeg passe på miljøet og bruge ting igen? Jeg skider på, om isen den er tøet. Den kommer som en nok igen. Jeg orker ikke at sortere og med gammel skrald rumstere. Bare lad de rige styre verden, som de allerede gør. Vi kan vel leve med smerten, når vi ved, at folk de dør. De kan trække deres våben og lade os andre se til i måben. Jeg drømmer om en bedre verden, hvor alle folk har nok. Hvor ingen med sin færden behøver gå amok. Men jeg kan ikke gøre nogen forskel, og jeg er træt af den der floskel. Så nu vil jeg læse mere om de glade. Jeg vil følge med i tidens tegn. Jeg vil læse ugeblade, og jeg vil kende til det bedste latteblend. Jeg vil gøre noget. Jeg vil lytte til lidt mere pop. Og det er lige nu, at jeg giver op.